Fjenden forsøger at erobre dine kunder. Han har tunge og moderne våben, som skyder hurtigere og mere effektivt end nogensinde før. Kan du selv dække alle fronter, eller kan du bruge en allieret? Bare rolig, hjælpen er på vej. Har du et mindre trykkeri, et skiltefirma, et reklamebureau eller en hjemmeside med mange besøgende, så se med her. Med White Label kan du nu producere dine tryksager hos os og sælge dem på din hjemmeside i eget navn med fuld kontrol over produkter og priser. Du får adgang til alle typer våben, som f.eks. digitaltryk, storformat og offset-tryk. Du bliver grafisk totalleverandør og skal aldrig mere sige nej til en kunde, heller ikke på grund af travlhed. Du kan nu tilbyde alle typer tryksager, og du skal ikke bekymre dig om investeringer i dyre maskiner kan betale sig. På din nye webshop kan du tilbyde dine kunder alle slags tryksager. De kan udregne priser og følge opgaverne under produktionen. Du er meget konkurrencedygtig og har et super højt dækningsbidrag. Med White Label-systemet bestemmer du, om du selv vil producere, eller om vi skal gøre det for dig. White Label er udviklet til at fungere som en udvidelse til din virksomhed, og udadtil producerer du faktisk det hele selv. Pakkerne kan sendes direkte fra produktion til din kunde, hvis du ønsker det. Og vi sender dig gerne trykprøver for hver ordre. Med White Label-systemet får du adgang til et nemt og overskueligt administrationssystem. Du har fuldt overblik over alle ordrer, så du nemt kan håndtere dem individuelt. 70 af vores 100 største kunder er forhandlere, og du kan være helt sikker på, at vi lever op til dine behov for håndtering og fortrolighed. Kontakt Henrik og få hjælp til at komme videre, så kan du blive en del af succesen allerede inden for en uge. Eller se mere på gp-tryk.dk/whitelabel.